Velkommen til Godmorgen Danmark. I dag har vi to unge mennesker med, Mathias på 21, der går på HG andet år, som Johanna på 20, som har meldt sig til Rockathon her klokken 9 i dag ved Kvickly Pladsen. Jeg skal lige høre ad, hvad fik jeg til at melde jer til Rockathon? Altså, det er min første gang, og det var både Mathias og min familie, der fik presset mig til at tage med. Ja. Hvad så med dig, Mathias? Altså, jeg var med sidste år, og jeg fik en rigtig fed oplevelse ud af det, så jeg tænkte, selvfølgelig skal jeg være med igen i år. Og så har jeg hørt, at LOC kommer og optræder her til slutningen af løbet. Og så går pengene jo, dem man går så ind til, går jo til et rigtig godt formål. De går jo til kræftramte børn og Børnefonden. Ja, det er jo rigtigt, at pengene går til Børnefonden og kræftramte børn. Og der skal lige siges, at per kilometer bliver der doneret 7,5 kroner, så det er bare med at gå til den. Men hvad har I gjort for at forberede jer til Rockathon? Det jeg har gjort, det er, at jeg har taget cyklen eller gået i stedet for at tage bussen eller blive kørt, når jeg skal nogle steder hen. Og så har jeg gået aftentur med min familie nogle gange. Altså, jeg har jo erfaring fra sidste år, så jeg har jo kommet nogle rigtig gode tips. Altså, jeg synes, at man skal kvitte smøgeren, og så gå en tur i stedet for så bliver man jo også taget den lyst. Og så løber jeg selv 2 gange om ugen, så jeg kommer i rigtig godt form, så jeg kan tjene nogle gode penge ind til de gode formål, de har. Ja, så fik man lige hørt, hvad man kunne gøre for at forberede sig. Men der er opvarmning klokken 9 til 10.30 med Silkeborg piger og drenge. Og så er der velkomststart tale med kronprins Frederik, hvor han starter løbet. Så siger jeg tak til jer begge to, og god tur. Jo, tak. Tak. Selv tak.